I 1993 åbnede vi dørene på Fonesia, for der blev Sydsveriges bedste og mest komplette engre slik. I over 18 år har vores kunder kommet til os på Baumgaden i Malmø for at købe sodavand, slik, is, chips, naturlig slik, tuggummi eller noget andet, og det er over 4.000 produkter, som vi har i vores katalog. Eksotiske sorter, gavekort og variationer er der ingen anden slikgrossist som har. I årens løb har vi skabt gode relationer med de største leverandører, som Coca-Cola, Kraft Foods, Estrella, Malaco, Cloetta. Hertil hjælper vi vores kunder med eksponering og viser de vigtigste mærker. Vores forretningskoncept er at have alt, hvad en kiosk nogensinde vil få brug for på et sted. Kom ind og gør en god handling. Hilser vi på Fonesia.